Thank you for 680 subscribers. Hey guys! Today we're gonna rate some more EOS alarms. It has been 10 days since we've done this. Advarsel. Advarsel. Der er erklæret en atomkrig mod København, hovedstadsregionen i Danmark. Dette er ikke en test. Jeg gentager. Dette er ikke en test. Søg ly nu.